Jeg hører næsten altid musik, når jeg arbejder. Men i det her tilfælde, der har jeg hørt alle mine morgener, hans sidste bog. Så jeg har snittet til hans ord. Så på den måde er hans ord kommet med billedet. Jeg kommer fra en sømandsfamilie i Marstal, hvor de har fandme sejlet lige siden de kunne udhule træstammer, ikke? Og det gør de så stadigvæk. Og jeg har aldrig sejlet andet end for min fornøjelses skyld. Og så en lille bit smule med Troels. Den gamle, min morfar, jeg var 8 gange rundt i Karbroen, uden skrue. Så jeg har meget stærke relationer til det søfartsdelen, og det at rejse og komme ud og komme tilbage igen. Jeg har sgu aldrig hjemme ved, jeg har udlængsel altid. Og jeg tror, at på den måde, der ligner vi måske hinanden lidt, det skal jeg ikke kunne sige. Jeg ved ikke, om vi, nu har jeg jo ikke sejlet langt med ham, men vi kan godt lide hinanden. Og jeg er selvfølgelig ked af, at jeg skulle lave hans portræt lige i den her forbindelse, ikke også, fordi jeg ved, at han er på faldrevet, ikke? Men på den anden side, så er han jo en ikonisk figur, på samme måde som Kim Larsen er det, eller hvad? Og er det endnu mere nu, hvor han er død? På en eller anden måde, ikke? Så tager vi den ind til... Skib med det, så falder det ikke længere lortet. Nu trækker jeg så svært noget, for det her sømmer, så skal du være ultramarin. Kunsten er jo identitetsskabende. Og det er også det, Troels har lavet, det er identitetsskaben. Det er kunst af identitetsskab. Det er med til at fortælle os, hvad fanden vi er for nogle halvunker. Og det tror jeg er afsindigt vigtigt, ikke? Og det vil jeg godt være med til at hylde. Det synes jeg er fedt. Bøgerne har også en sjæl, og hans sjæl, han lever, selvom han fysisk dør, så lever hans ånd videre. Fordi kærligheden overlever altid døden. Og det er en af de ting, jeg synes, der er markant ved Troels. Det er kærligheden. Det er det allervigtigste, den skal man huske. Og den fordomsfri kærlighed. Og det, synes jeg, det er han pissegod til. Og uden at det virker søgt. Det er den ægte vare. Og det, jeg tror, det er derfor, han taler til rigtig mange mennesker. Interessant. Ja, hvad ser man i sådan en fjæs der? Det er jo, som Storm P. han sagde, alle kunstnere skal kunne forklare, så er der noget mukken med. Så det må være op til beskueren at finde ud af, hvordan fanden man vil tolke det. Men det er sådan, jeg ser Troels. Øjnene er jo det, man først lægger mærke til. Det er det, at vente mænd eller kvinder, det er sgu ikke bare for bagprong. Det er også det er øjnene. Det er det, der fanger. Øjnene er sjælens spejl, ikke? Så det er hans øjne. Blikket. Glimtet. Det han ser langt, det er, han er sgu en ægte eventyr, altså, opdagelsesrejsen. Han går både på en ydre og en indre opdagelsesrejse. Han er på en opdagelsesrejse hele tiden, og nu kommer han på den helt store opdagelsesrejse. Det bliver sgu spændende, ikke? Som min mor, hun sagde, det bliver fandme net med spændende. Og se, hvad der så sker, ikke? Så kan det være, han ringer tilbage, og man ved aldrig. Eller er der en måge, der flyver forbi, og tænker, det er sgu da Troels for helvede. Eller en stjerne på himlen snarere, tror jeg. Han bliver nok til en stjerne. Det er han jo allerede.